Velkommen til denne her 10. lektion i Mabel. Denne her lektion drejer sig om integralregning, og vi skal se på, hvordan man bestemmer en stamfunktion, hvordan vi ser på arealer, omdrejningslemmer og omkreds af områder i koordinatsystemet, som er omkranset af funktioner. Og det kræver vist lige en tår cola. Ja. Vi skal arbejde med en funktion, så derfor er det selvfølgelig praktisk, at vi starter med lige at få den defineret i Mabel. Og det gør vi så. Husk kolon lige med, og vi definerer funktionen, trykker enter. Den spørger, om vi vil definere en funktion, og ja tak, det vil vi gerne. Så skal vi starte med at bestemme en stamfunktion, og stamfunktionen den bestemmer vi ved at se på det ubestemte integrale, og så integrerer vi f, og så får vi en funktion ud her. Det vi skal huske på, det er, at Mabel altid glemmer, at der skal være en konstant her bag udtrykket. Så vi kan nu så sige, at vi skal løse den ligning, der hedder, at 20 er lig med. Så kopierer vi lige det her udtryk ned her. Sådan. Plus en konstant, som vi kalder k. Men, og grunden til, at jeg siger 20, det er fordi, at stamfunktionen skal gå igennem det her punkt 3,20. Så jeg ved, at y-værdien skal være 20, når x-værdien er 3. Så jeg skifter lige x-værdien ud til 3 her og her. Når jeg gør det, skal jeg lige huske, at der skal stå et gangetegn her. Det er jo ret usynligt lige nu. Det kan være svært at lige fjerne det, man vil fjerne, men på en eller anden måde, så må man lige prøve at få det fjernet. Så nu har vi skiftet x'erne ud med tretaller. Vi ser så, at det vi har her er en ligning, så for at få Mabel til at løse den, så skriver vi solve, og sådan. Og så får vi så at vide, at k det er minus 7. Det vi så kan gøre nu, det er, at vi kan så opskrive stamfunktionen, så kan vi skrive her, stamfunktionen til f, der går gennem punktet 3,20, har forskriften store f, og jeg kan lige skifte til math mode, så det bliver lidt pænt, store f af x, lig med minus 1 divideret med 3, x i tredje, plus 4x i anden, minus 7. Og det er så ligningen for, eller forskriften for stamfunktionen. Så skal vi tegne grafen for f og bestemme det her areal m, som jo er et område i første kvadrant, der har et areal, som er afgrænset af f og første aksen. Så lad os prøve at tegne den. Vi skriver plot, går i math mode, skriver plot, f af x, og x skal så være i første kvadrant, så det skal være fra 0 til, ja, vi gætter løsligt på 10, og ser hvad der sker. Og her bliver det så tydeligt for os, at det areal m, der er tale om, er altså det areal, der er omgrænset denne her bue, og så det her stykke her. Og det skal vi så finde arealet af, og det kan vi jo gøre med integralregning ved et bestemt integrale, men for at kunne det, så skal vi kende grænserne. Og det vil sige, at vi skal altså vide, hvor grafen sker i x-aksen. Og for at gøre det, så skal vi altså nu, for at bestemme skæringspunkter mellem første aksen og f, løses ligningen f af x lig 0. Så vi skriver nu solve f af x lig 0. Vi får så de to løsninger 0 og 8, ikke overraskende.
i forhold til, hvad vi kan se på grafen. Det ser ud til, at vi er der omkring. Og det vi kan gøre nu, det er, at vi kan nu bestemme arealet med et bestemt integrale, hvor grænserne nu er 0 og 8. Altid den mindste værdi nederst af f af x. Og det er så 256 tredjedele. Hvis vi gerne ville have haft det som decimaltal, så har vi muligheden for lige at sætte et punktum der. Og så har vi decimaltallet her. Skriver så som konklusion. Arealet af m er 85,3. Vi har ingen enhed. Vi ved ikke, hvad enheden er i opgaven. Opgave C. Vi skal nu bestemme rumfanget af det omdrejningslegeme, der fremkommer, når m drejes 360 grader omkring koordinatsystemets første akse. Igen, jamen det er, vi tager udgangspunkt i formlen for det, så er det pi gange, og så skal vi have fra 0 til 8 af f af x i anden. Så får vi så resultatet ud som en eller anden størrelse med pi, og det er vi måske ikke så interesseret i, så derfor så kan vi vælge heroppe og skrive i valg f, fordi vi kan ikke her på samme måde som tidligere skrive punktum, fordi pi er jo et tal, som er defineret i Maple. Og så kan vi skrive en konklusion. Volumet, rumfanget af omdrejningslegeme er 34,31,5. Og igen, vi har ingen enhed, men det er jo et eller andet kubik, centimeter, meter, kilometer. Vi ved det ikke. Så til sidst, så skal vi bestemme omkredsen af m. Det er jo en spændende opgave, fordi der er jo to længder, som vi kan koncentrere os om. Der er længden fra 0 til 8, som vi jo ved er 8. Og så er der længden af buen her. Og længden af buen her, den kan vi jo bestemme med formlen, som igen, det er det bestemte integrale fra 0 til 8 af kvadratroden af 1 plus f mærke af x i anden. Så der har vi altså den der længde, og den er jo igen, det er en lidt mærkelig størrelse, så derfor så sætter vi et punktum, og så får vi at vide, at den er 33. Og til det tal, der skal vi jo så lægge 8, sådan, så nu ved vi, at længden, eller hvad hedder omkredsen, af m er 41,6. Igen, vi ved ikke, hvad enheden er. Det kunne være centimeter, det kunne også være kilometer. Det her tal virker måske lidt mærkeligt, for når vi kigger op på vores graf, så virker det ikke som om, at den her længde her, den er synderligt længere. Selvfølgelig er den længere, men at den skulle være så meget længere. Og det er altså fordi, at vores akser ikke er i forholdet 1 til 1. Hvis vi lige gør det, så kan vi se her. Nu er de 1 til 1, sådan så er en enhed her, og også en enhed her. Og nu kan vi så se, at den her cirkel, den her bue, den er altså væsentligt længere end det stykke hernede på x-aksen. Ja, og det var alt for lektion 10 i Maple.